Det er ikke nemt at sove for sådan nogle bøller der, hva'? Jeg skal lege midt i min seng, når jeg skal sove. Det vil være midnat. Vel, Karoline, det er ikke spor nemt at sove for de to unge misser. Her ligger Hugo ude og lurer. Hej Hugo. Og bliver de to andre af, og de er nede under sengen. Nå.